Jamen, vi finder ud af, at vi venter vores første barn i efteråret 2015. Så vi glæder os bare. Der er slet ikke nogen bekymringer overhovedet. Alfred han vælger at komme næsten 5 uger før tid, og det betyder, at de rigtig ofte får guldsol. Og derfor skal vi til en kontrolvejning. Det er oppe på et jordmorscenter, og det er også der, man skal have den her scanning til Copenhagen Baby Heart. Og vi kommer op til scanningen først, og så kommer vi ind til den anden jordmor. Og får at vide, at alle tal er fine, og han sad på i vægt. Og vi når lige at high-five i døren og tænker, at nu skal vi hjem og nyde det. Og så kommer vi ned og ser, at jeg har 2 ubesvarede opkald på min telefon. Og så er det over for en hjertelæge, der har fået kigget på Alfreds scanning, og vi skulle komme med det samme. På gåturen fra jordmorcenter over til ride, fløj der 100 tanker igennem mit hoved. Jeg havde hørt alvoren i hjertelægens stemme og tænkt, at den er ikke helt god, og jeg var faktisk ret ked af det. Man siger, at der er en kraftig forsnævring ved kropsfuldtårn. Så det er ikke noget, man kan leve med, uden at gøre noget ved det. Men vi får så spurgt, om han skal opereres, og så siger han, det skal han. Og så siger vi, okay, hvornår? Om hurtigst muligt. Og så finder vi ud af, at nu er det altså alvorligt, det her. Det vi tænker, da vi kommer ud fra operationsstuen, får vi ham nogensinde at se igen. Vi er jo bare helt grådkvalte. Og det er en hård dag. Ja, den hårdeste dag i begge vores liv. Timerne gik, og der gik i hvert fald 5 timer. Så tror jeg også, vi kom op på den 6. time, så begyndte man at blive lidt urolig og tænkte, ah, nu må de godt snart ringe. Så ringede kirurgen heldigvis og sagde, at alt var forløbet helt efter planen. De havde fået fjernet selve forstævringen. Så det var dejligt. Og så skulle vi bare vente på, at vi kunne komme op og se Alfred igen. Jeppe, hvad fortæller du? Jeppe, hvad fortæller du? I dag er der ingenting overhovedet at mærke på Alfred. Arret er næsten væk. Altså, man skal virkelig vide, det er der, for man får øje på det. Og vi tænker slet ikke over, at han har været syg, og han har været derigennem. Han er mega glad dreng, og vi får masser af smil og grin hver eneste dag. Han farer rundt nede på gulvet, og ja, vi skal holde øje med ham. Han er over det hele. Så fik du endelig fars telefon. Havde vi ikke sagt ja tak til at deltage i Copenhagen Baby Heart, dengang hvor vi gjorde det, så var der sket det med Alfred, at han var blevet meget syg og dårlig herhjemme. Og i værste tilfælde, så kunne vi have mistet ham. Så vi er selvfølgelig meget taknemmelige for, at vi har deltaget. Ja, og vi kunne rigtig godt tænke os, at det var noget, der blev fast rutine. Og gerne landsdækkende naturligvis.